kære børn, og velkommen til denne video, hvor jeg, Dr. Flemmis, vil give jer, der uheldigvis bor med en kæreste, nogle tips til et nemmere liv. Nummer 1. Husk at dele som tingene. Hvad fanden laver du, Kælling? Hallo? Du skal kraftedeme ikke tage det hele! Åh, oh, shit! Ved du hvad? Jeg gider ikke, simpelthen. Wow! Nummer 2. Giv hinanden plads. Er du snart færdig derude? Det, men prøv, du har sat dig ud i fucking 3 kvarter! Hvad har jeg sgu da mig? Jeg har kun været ude i 10 minutter! Det har du i hvert fald ikke! Du har... okay, jeg kan godt se, hvordan det er. Prøv, jeg skal ikke bare tisse, jeg skal fucking skide! Kan du ikke have det komme ud, please? Der er en busk udenfor! Der er en busk? Prøv, det der... Nu stopper vi kraftigt. Åh, man fucking dør! Nummer 3. Forkæl din kæreste. Hej, skal jeg ikke kunne tænke dig noget at spise? Nej, jeg er ikke sulten. Du er sulten, hva'? Ja. Hvad var det, jeg spurgte dig om for sådan 5 minutter siden? Må jeg ikke bare få en lille bid? Okay, værsgo. Yay. Hallo, jeg sagde en lille bid! Nu har jeg sådan halvdelen tilbage. Nå, men den er også væk nu. Nummer 4. Nyd jeres mærkedag sammen. Skat? Ja? Har du glemt noget? Jeg elsker dig. Dit hår, det er flot. Du har flot briller. Det er for 3 uger, så 4 dages dag. Nej! Nej, det kan ikke passe, jeg har glemt det. Hallo? Shh, hallo? Det er også for helvede. Vil du have en makrelmad mere? Ja. Ja, okay. Tak. Ja, jeg vil have en makrelmad. Kom. Nummer 5. Pas på din kæreste. Skat? Ja? Det er fordi, jeg har haft sådan en virkelig hård dag i dag. Hvad har du lavet, der var hårdt? Jamen, jeg har haft sådan en virkelig, virkelig hård dag i dag. Vil du please godt give mig en massage? Okay. Yay. Åh, rolig! Nummer 6. Tal pænt til hinanden. Din store fede ko. Ja, men din store fede kartoffel. Ved du hvad? Du er en abe. Så nu kommer sandheden på bordet, hva? Med lås og sluk på. Hvad vil du gøre nu, hva? Huh? Din fucking lortebruser. Åh! Ved du hvad? Nu siger jeg til min mor. Nummer 7. Vær forstående over for hinanden. Her i går, der skete noget forfærdeligt. Det var fordi, jeg fivede at have mig ud og lege på gaden. Altså min mors kat. Og så kom der en brugtvognsforhandler og kørte ham ned. Hørte overhovedet efter. Hvad for noget? Oh, sorry. Nå, din hund blev kørt ned. Nå, det er jeg kun nok ked af. Det er min sorry. Mors kat! Nå, sorry. Men du kan sgu da bare få en ny. Gamle fivede kan altså ikke erstatte. Hvad med Feodor? Min mors kat! Nå! Nummer 8. Ha' kvalitetstid sammen. Nummer 9. Ha' nogle intime tider sammen med hinanden. Nå, nu gider jeg ikke spille farm vel mere. Skat, hvad så? Skal vi hygge os lidt? Are we going to eat soon? Yes, Ragnar, we're going to eat soon! Hvor min pige? Velkommen til denne video, hvor jeg, Dr. Flemmis, vil give jer, der uheldigvis bor med en kæreste, et nemmere... Jeg kan ikke huske, hvad jeg skal sige! Nummer 4. Jeg kan ikke huske, hvad nummer 4 er. Så er vi klar til at filme porno. Din store fede ko! Er vi begyndt at filme? Ja. Yeah. Din store fed... I'm sorry, det er bare det svært, hvor du er. Åh, oh, hvor er du dum! Lad være med at have et ansigt, okay? Lad være med at have et ansigt, det bliver lidt svært. Seriøs, seriøs nu. Seriøs for helvede. Ah, slår du dig? Du er da pisse ligeglad, som jeg gjorde eller ej. Nå, nu gider jeg ikke spille det her. Shit!